Press 1 for dansk. Welcome. Press 2 for... jeg presser 1, så... Test 1 for CNC. 2, MBO og administration. Så tror jeg vælger nummer 1 igen. Statsafdeling. CNC, det er Susanne. Ohøj, du taler med Jens Viking fra Braming. Jeg skal høre, om det er muligt, at man kan få udgivet nogle sømandsviser. Søvlig. Er det ikke et pladeselskab, vi har med at gøre? Okay, jo. Hvad nu, hvem skal jeg tale med, hvis jeg skal have udgivet et nyt sømandshit? Jeg stiller lige om. Tak skal du have, lille havfru. Det er Rasmus. Goddag, herr Rasmus. Du taler med Jens Viking fra Braming, gammel søvlig fra de syv verdenshave. Goddag. Goddag, herre. Hvis man skal have udgivet en sømandsvise, er det så dig, man skal tale med? Sylk. Nej, det er det ikke. Hvem skal jeg så tale med? Du skal tale med Maj-Britt Bundgaard. Maj-Britt Bundgaard, ja. Den lille landkrabbe. Kan jeg tale med Maj-Britt Bundgaard? Nej, det kan jeg ikke. Hun er til møde, og det er hun faktisk resten af dagen. Du kan sende din uden tvivl positiv og dejlige... eller hvad det er, på en single scene, og så attesterer den til Maj-Britt Bundgaard, vores A&R-manager. Det er ikke en single, det er et helt album med sømandsviser. Så gør det. Du kan måske få en lille smagsprøve til det. Nej, det er altså ikke tid til. Mit navn er Jens Viking, gammel tøvel fra Braming. Jeg har havbos i masken og rumsmag i flasken. Og en skøge i lasten og piratflag i masten. Min gutter er smart, for jeg er ferskvandspirat. Sult. Jeg har selv skrevet den ud på de syv verdenshave. Jeg begynder at klø på min venstre arm lige nu. Det kender jeg godt. Det kan godt være skørbu. Det er for lidt grøntsager, når du har været på havet. Kan du ikke sende dit meget spændende album her til Adelgade? CMC Records. Det vil jeg gøre. Tak skal du have, unge mand. Kan du have en velsignet dag? Tak i lige måde. Ohøj, landkrabbe. Hey.